Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det er jo bare, som jeg sagde, et nyt parti. Og det er jo ikke lige den, der i kommentarfeltet skriver, om det er en edderkop, om det er et edderkoppespind, eller hvad det er. Men det er helt i orden, at der er nogen, der gør det. Så bare lige kunne være nogle flere, som ville være venlige at skrive nogle kommentarer, så kunne man måske komme lidt videre, lidt dybere, lidt længere. Jeg skal ikke kunne sige det. Det får lov til at folde sig ud. Sådan er det. Så fik vi det på plads. Ja, det er jo som sagt tidlig morgen. Det er mega koldt. Det er ikke som... Ikke som man kan huske det i hvert tilfælde, som hvor det ligesom... Hvor det var vinter på ingen måde. Jamen, du skal tænke på, at med de der strømninger, der ligger, så er der også nogle huller. Ja, det er måske i hukommelsen. Ikke hos mig, ellers tak. Og så lige der for oven med alt det spraying der. Jeg synes, det er sådan lidt, jeg tænker... Nu er vi på... Hvad er det 15. år i hvert tilfælde? Passer vist meget godt. Og der er stadigvæk folk, som... Så er det ene billede efter det andet, og prøver nu at se her, og bla bla bla. Men er der nogen, der finder en dagligvarerbutik og køber noget eddike? Går udenfor et sted, hvor det er sikkert at stå og så videre, og begynder at koge det? Nej, det er der stadigvæk ikke. Hvorfor brokker de sig så? Jeg ved ikke, om det er egoet, eller om det bare er sådan tilfredsheden op oven i alle de andre opslag, med at så er den kvinde en mand, og så er den kvinde en mand, og den der kvinde er inde i alt det der, og det er sådan og sådan, og det har der i værste fald slet ikke stået på nogen som helst væg de sidste mange år, hvad der er og hvad der ikke er. Men om vi kan bruge det til ret meget, om det er opløftende, det synes jeg i hvert fald ikke, det er. Men sådan er det. Og har jeg overhovedet givet at klikke ind på det og se, hvad det nu var? Nej, det har jeg ikke. Jeg har andre ting, som ligesom er vigtige. Men det måske også, jeg tænker lidt, hvis man skal lave noget politisk arbejde, at man så smækker sådan nogle ting op, hvor relevant det egentlig er, og hvor mange penge det genererer. Og så måske, så kan man tænke, jamen, så må der jo være en anden en, som får genereret penge i den suppedags. Men indsamling er der i hvert fald ikke. Og jeg har sådan en... Jeg kunne godt tænke mig en dag, når man sådan slog ind på samtliges sider på nogle af de der medier, at så var der den indsamling i gang, og der var den indsamling i gang, og der var den indsamling, og hende der, som og ikke havde, og den studerende, som ikke havde, og du ved sådan, at folk de ligesom har begyndt at tænke, hvor der er, nu får vi sgu ordentligt det her. Ja. Op, kom så. Op. Så, ja, kom så. Sådan, det var godt. Så har jeg så hørt på en masse med, at, jamen, det er også besværligt, og så er der kun det der, der er kun det der, og så kan man ikke rigtig... Nej, det passer nu ikke. Men det er sådan, det skal være. Det kan ikke være anderledes. Og jeg ved ikke, om der også er noget misundelse for... Nej, jeg synes ikke, vi skal. Ja, så kommer vi der meget længere, så er det måske bedre med TV2 og Danmarks Radio. Fordi først, når der er noget der, så... Nej, det er også for galt. Nu skal vi rigtig samle ind. Hvor man tænker, hvad fanden sker der lige oppe i knolden på dem, nu når der er så mange, som ikke har så meget at rute med. Det er sådan der. Det vil jeg gerne se, det ændrer sig til, at det bliver ligesom her i landet, man får samlet ind. Fordi at det er mere end undertrykkende nok, hvis I kan følge mig. Så det vil jeg egentlig gerne have.
hvad der ellers? Der er vel ikke så meget ellers, ikke andet end det er koldt. Jeg skal lave en video mere. Jeg laver nok en video senere, men nu er sådan denne her sådan en tidlig morgen en. Mens jeg husker det. Der er altså lige en masse ting, som er blevet fjernet igen fra nettet. Det vil sige gamle artikler fra aviser og sådan noget. Godt nok det elektroniske. Men der er fandme også en del videoer, som er blevet fjernet. Her og der og rigtig mange steder. Så prøv lige at tjekke det ud. Prøv lige at være bevidst om det. Når du er derude, og så hvis du har tiden til det, så prøv lige at samle det. For det synes jeg, det er ret vildt, egentlig. Så meget, som lige pludselig bare forsvinder, eller... Ej, siden står ikke, siden kan ikke. Så må vi jo lige finde ud af med det der YouTube, hvad det egentlig er for noget. Hop! Hvordan det kan blokke? Hvorfor det blokker så mange mennesker hele tiden, og fjerner deres videoer, eller hvad det gør? Yes, det var alt for nu. Jeg skal lave en video mere, så... Rigtig god morgen. Vi ses med en anden video. Så hej så længe.